som sendte os en ansøgning for at komme med her, mand, og se hvad han kører, mand. Prøv at se det her, mand, det er jo ikke noget at stille op i, altså. Prøv at se bremserne, mand, de er fuldstændig nøjere, ikke? Prøv at se her, mand, vi har masser af sædet, det er lakeret med rettelak, ikke? Og fælgene, mand, hvad er det, mand? Det kan jo slet ikke køre rundt med. Nå, det er fordi den står på jorden. Okay. Faktisk så prøver jeg nu, det hedder, mand. Lad os lige gå ind og give ham en ordentlig overraskelse der, mand. Jo, hvad sker der, Tommy? Du er med i forny hvor sygt er det, mand? Forny min øs, det er... Fuck, mand! Okay, det er okay. Det her, mand! Det er ikke, mand! Altså, altså. Du kan ikke køre den her, altså. Nej, altså. Hvordan har du gjort det, altså? Jo, altså, det var... Kommer der, ikke, altså. Fik den ikke af mine venner, ikke? Ja, det er jo fuldstændig, altså. Fik den konfirmationsgave, ikke? ikke? Ja, nu er ikke bling-bling der. Ja, det er den, altså. Det er min øs. Så må jeg sige... Ved du hvad, Didrik? Vi skal nok forny din øse. Jo, det er endelig, at vi er kommet ordentligt i gang der til pimpe min øse der, nu det hedder, ikke? Forny min øse. Og jeg sidder her med Axel, som vil fortælle lidt om udfordringerne her. Og hvad har du egentlig tænkt dig at gøre i dag, homie? Jo, da bilen kom, det var helt død. Han kunne slet ikke køre på den livsfarlig for gaderne. Men nu har jeg tænkt mig. Bling bling der, ikke? Ja, jeg har tænkt mig med røde stænger, rødt betræk, hvid sæde, hvid håndtag og de syge 37 tommer eger. Helt nye i krom. Så har jeg tænkt mig at lave noget lir bag i, så vi kan se, når jeg er færdig. Så nu vil jeg tjekke resten ud. Prøv at lad os komme i gang med det lyder sådan en det, homie. Lad os komme i gang med det. Forny din øse i gang, baby. Jo, vi står på værkstedet. Det er med Didriks bike. Og det vi har tænkt os at gøre, det er, at vi skræller skjolden af og giver ham et helt nyt look. Lad os arbejde, homie. Okay, Axel, gå i gang med arbejdet her, der nu det hedder, ikke? Og lad os gå i gang med fucking arbejdet til han tilbage til chestplader. Nu det hedder bling bling der. Jo, der bling bling, da vi fik Didriks øse ind, der er lignende 0 og kanel, og da vi nu har fået rodet lidt med den, ikke? Bling bling der nu, det hedder et par dage, så har vi fået den op at stå, og jeg glæder mig virkelig meget nu, det hedder, til at vise Didrik sin nye øs. Og han kommer faktisk der, Didrik, hvad siger du til den nye øs? Der! Hvad sker der, fanden? Hvad sker der? Den er virkelig min, det Ja, du har været med i opklædningen til den nye øs, altså. Jeg håber, du er glad for den smilende kameraet. Præsentere din nye øs. Jo, det er min nye øs, det her. Jeg kan ikke få... Står der, MTV! Altså, Didrik blev til synligheden utroligt glad for sin nye øs der, ikke? Og det var dejligt at se. Vi har også brugt meget arbejde og meget hjerte nu, det hedder, og champagne og helt lortet på det, ikke? Så prøv at nu vil Axel, min homie, lige præsentere øs. Axel, hvad så der? Hvad har du gjort? Jo, det jeg har gjort, det er, at jeg udsteder Didrik med et rødt overlæg af det fedeste maling, man kan få i hele Danmark. Jo, bling bling, det er nu det hedder. Så har han fået de her 37 tommer krom ege, og det er ikke mange i Danmark, der har lige dem her. Så har jeg givet ham, hvis I gider at komme med her, det er ikke mange, han kan bære sig med det over for sine gutter. Det er det her, en bagagebær, løstes op. Du kan lægge lige hvad du har lyst til. Der kan ligge en liter mælk, og der kan ligge en pose chips. Og bling bling der nu det hedder. Så har vi udstyret ham med det fineste lås. Du presser den op her, og man sætter ind. Det er også lige meget. Når man sætter ind deroppe, og kun den, der har nøglen, kan låse den op. Det er den nyeste og den mest moderne. Så har vi hernede en 700 tommer relax kæde, som drejer, som binden spænder. Jo, Didrik, du er officially been pimped. Så er det slut på forny min fucking øs der, og vi skal huske at sige tak til Didrik, fordi han sendte os anklagen der, og tak til Axel, fordi han gjorde det muligt. Axel, tak skal du have dernede. Jo. Okay, super. Vi ses næste uge, samme tid, samme tidspunkt, og samme... vi ses der.
Pimp mig fucking nye øshoved.